Okay, vi er i gang med. Det var Elias. Så her, tag osten. Nej, Wait da. Nu laver jeg kræfter med den mad. Ja. Og det var min idé. Det var jo ikke min dag, så... Og der skal være så suzuki. Jeg har kun brugt 4. Nå, jeg har brugt 6. 1, 2, 3, Ej. 4, Hvorfor har vi så taget den her, 5, hvis de ikke skal på panden? 6. Det ved jeg ikke. Okay, vi bruger bare panden. Det er meget nemmere. Nej, Melissa. Nej, den er meget lettere. Altså, vi skal... Nej, Melissa. Prøv lige at høre på, hvad jeg siger. Nej, vi bruger ikke panden. Vi bruger ikke panden. Ja, det er din det der. Ja. Så det Der kommer ikke noget på. Jeg laver min familie, så... Ja. Melissa, det kan vi ikke se. Det er derfor, jeg siger, at du ikke skal putte så mange suzuki i. Mindre vi laver det på panden, så kan du godt. Okay, Og jeg starter dem her ved siden af, så... Nej, Melissa, kig. Se, hvor let det er. Så putter vi Okay. Det er bare hurtigere, hvis vi begge to er i gang, så... Fint, så tager du de her 2 tørre. Sæt den lige stik. Kig nu. Ja. Jeg vender tilbage, når jeg er i gang med dig. Ja. Og den, Okay, guys, nu og er den der ligger der, ikke det er Malix. det i gang med at sådan varme op. Så. Yeah. Sætter den Er bare den lige færdig? i gang. Kig, er den færdig? Er den færdig? Vent. Okay, jeg brænder den bare. Hvad du gør jeg? Okay, nu er jeg i gang med at Er den sådan færdig? varme den. Hallo, er den færdig? Snart er den. Tag til lærken. Jeg ved ikke, hvor de er. Ja, du gør. Kig lige. Okay. Deroppe, Elias. Nej, du må lige kigge selv. Jeg sprøver jo. Shirley ringer. Shirley, hun er min, hun er spicy. Gør det vel igen, som Kylie. Hun gør det vel igen. Ja, så nu er den lige i gang med at varme. Og jeg laver en part 4. Ja, nu er den færdig. Tag den ud og stikke hurtigt, ellers skal du hurtigt. Nej, jeg kan ikke. Ja, du kan. Tag den her. Så nu skal jeg lige have det sådan der. Og så er jeg